Det er en meget, meget stor begivenhed som miljøminister at få lov til at byde så mange mennesker velkommen her på Christiansborg. Til det der er en meget stor mærkedag for Danmarks miljø og også vores natur. Det her, som vi kommer til at præsentere, det er den absolutte største satsning inden for miljø- og naturpolitik i Miljøministeriets levetid, og dermed selvfølgelig også i VK-regeringens levetid. Indsatsen, som vi vil præsentere for jer her i dag, kommer til at omfatte alle dele af det danske samfund. Hele Danmark kommer til at mærke konsekvenserne, de positive konsekvenser af vand- og naturplanerne. Vand- og naturplanerne, som vi nu sender i forhøring, er jo et, om man så må sige, udslag af grøn vækstaftalen, som vi indgik forlig om i juni måned 2009. Og nu begynder vi så at gå fra de overordnede målsætninger, de overordnede tal, ned på, om man så må sige, meget konkrete indsatser. Og det vil vi så gerne fortælle jer lidt om her i dag. I forhold til vores vandplaner, så er det jo sådan, at vi i dag offentliggør 23 vandplaner, som nu skal ud og arbejde i det ganske land. Plus at vi også har 246 naturplaner, som vi også sender på gaden. Og det er jo planer, som en til en fortæller om, hvad det er, vi står for af udfordringer, men jo selvfølgelig også kommer til at pege på nogle af de ting, der skal til, for at vi får vendt tilbagegangen i vores natur, og også får forbedret vores vandmiljø. Man kan jo sige, at vi på mange måder nu har gennemtrawlet hele Danmark. Vi har været i hver en krog, og det gør jo så også, at det vi sidder med nu, det har været et meget omfattende arbejde. Jeg skal ikke lægge skjul på, at der er jo nogen, der løbende har spurgt mig, både i Folketinget, men også mange af jer, der er til stede, om hvornår vand- og naturplanerne kom. Og nu er dagen så oprindet til det. Men grunden til, at vi har været meget omhyggelige med det her arbejde, er selvfølgelig, at det er noget, der både skal være meget gennemarbejdet, men bestemt også noget, som er helt nyt i forhold til, hvordan vi før har lavet miljøpolitik. Og det har selvfølgelig krævet et meget, meget stort arbejde, både af de mange medarbejdere, vi har i vores miljøcentre, men selvfølgelig også både de kræfter, der sidder i vores styrelser, og det er jo ikke mindst By- og Landskabsstyrelsen, der har lavet en meget stor indsats der. Og til de mange medarbejdere, der nu sidder også og følger med på Natur-TV, som vi kalder det i Miljøministeriet, så vil jeg også sige tak for indsatsen til jer for det, I har lavet. Men hvis vi nu går til ambitionerne for de udfordringer, vi står over for, at lade os starte med vand, så kan vi jo sige, at det er jo en opfølgning på vandmiljøplan 1, 2 og 3, som vi nu bygger videre på. Der ved I jo, at en af de udfordringer, der har været i de første vandmiljøplaner, har jo været næringsstoffer for landbruget. Det er jo næringsstoffer, som giver baggrund for algeopblomstring og iltsvind, og det ved vi jo, at det er noget, der kan påvirke både dyr og planter. Nu sætter vi jo så meget klart og markant ind i forhold til det. En tredjedel af den nuværende næringsstofbelastning fjernes. Det er 19.000 tons. Det svarer til ca. 40% af den menneskeskabte udledning. Og det er jo en kolossal indsats, som vi nu præsenterer, at vi har en plan for, hvordan vi får reduceret vores kvælstofudvaskning. 40%, det er jo et rigtig, rigtig højt tal, og det betyder jo selvfølgelig også, at det her kommer til at påvirke mange af de mennesker, der bor både i det åbne land, men som også dyrker markerne. Det siger sig selv, det her det er noget, som landbruget selvfølgelig også kommer til at mærke. Derudover så har vi også spørgsmål omkring fosfor, som jo hænger meget sammen med blandt andet bebyggelse i det åbne land. Det er jo mangel på spildevandsplanlægning, der er årsag til, at vi har problemer på fosfordelen. Og der ligger vi jo så også op til, at de cirka 100.000 husstande, der, om man så må sige, sender deres spildevand ud i naturen, at der skal vi have lavet en indsats, der kommer til at betyde, at det spildevand så bliver renset. Det er jo ikke nogen gratis omgang at gøre det, og derfor forventer jeg jo selvfølgelig også, at vi får en meget stor diskussion om det, som vi præsenterer her i dag.
Derudover så præsenterer vi også på vandmiljø en særlig indsats over for 7.300 km vandløb, som forbedres for at give bedre plads til et varieret dyre- og planteliv. Det svarer i afstand faktisk nogenlunde til Danmarks samlede kystlinje. På den del, der så handler om natur, der har vi også nogle meget klare mål. Jeg skal ikke lægge skjul på, at naturen i Danmark er presset, har været presset gennem de sidste mange år. Det er jo en udfordring, som ikke er ny for os. Det er noget, som OECD jo løbende har gjort Danmark opmærksom på, både under den nuværende regering, men også under den tidligere regering. Og derfor præsenterer vi jo så også i dag en plan, som er den mest omfattende plan nogensinde præsenteret her i Danmark. Det er en plan, som kommer til at betyde, at der skal udføres naturpleje på 130.000 hektar. 16.000 hektar eksisterende natur skal forbedres. Det kan være ved, at man dræner mindre, og det derved bliver mere vådt. Og 20.000 hektar værdifuld skov bliver beskyttet mod fældning. Samtidig har vi også brug for at beskytte de mest følsomme naturområder bedre mod fordampning af næringsstoffer fra landbruget. Og en af de udfordringer, vi sætter ind over for her, det er ikke mindst ammoniak. Og så til det nyskabende ved de her planer. Fordi det er nyt, det vi præsenterer her i dag, fordi vi for første gang nogensinde, der regner vi vores indsats igennem udgangspunktet for den kvalitet, som vi gerne vil have i vores vandmiljø. Det betyder selvfølgelig også, at vand- og naturplanerne tager afsæt præcist i de problemer, som på nuværende tidspunkt forhindrer den enkelte vandløbsstrækning, den enkelte sø, den enkelte fjord og det enkelte naturområde har den kvalitet, som vi ønsker os. Det er jo så det, vi gør op med nu, og det gør vi med meget detaljerede planer. Og det er jo planer, som I ved, som kommer til at handle om perioden frem til 2015. Som jeg har sagt et par gange, så er det nogle ting, der bestemt ikke går ubemærket hen, det vi nu præsenterer. Og det er også derfor, at vi fra starten af lægger op til nogle meget klare rammer for indsatsen. Det gør vi fra statens side, og det gør vi, fordi at, jeg synes, det er afgørende, at både den danske befolkning, vores erhvervsliv, men selvfølgelig også naturen, helt klart for at vide, hvad det er, vi står overfor. Og det gør selvfølgelig så også, at det er meget nemmere at arbejde efter og opfylde målene. Og det gode er så også, at målene de er bindende. Det er jo også et meget klart nybrud. Gennem mange år har skiftende regeringer jo baseret sig på frivillige aftaler, baseret sig på, at man har haft nogle politiske ambitioner, som man ikke nødvendigvis har fået indfriet. Og der er det jo meget dejligt nu som miljøminister kan sige, at nu laver vi nogle bindende mål, der skal opfyldes. Det er heller ikke en indsats, som, om man så må sige, er en gratis omgang. Det er en meget, meget dyr indsats, som vi nu lancerer. Staten investerer jo 13,5 milliarder kroner i det, som var aftalt omkring grøn vækst. Det er et historisk højt beløb, og faktisk er det en stigning på 50% i forhold til den nuværende indsats. Men penge gør det jo som bekendt ikke alene. Det er jo vigtigt, at vi har de fornødne midler, men det er også helt afgørende for mig at sige, at i Danmark har vi jo et delt ansvar på miljøområdet. Kommunerne har jo en meget, meget stor opgave som forvalter af dansk miljø- og naturpolitik, og derfor bliver det her også afgørende en prøve på, at kommunerne fortsat løfter deres indsats på natur- og miljøområdet. Det kræver et tæt samarbejde med kommunerne, men det kræver nu også for den sags skyld et tæt samarbejde med erhvervslivet, med lodsejerne og dem, der så ellers måtte have en interesse, dermed også de grønne organisationer. Så det er et arbejde, som jeg forventer mig rigtig meget af.